Og husejere på boligjagt er tilbage med et nyt afsnit i morgen aften på samme tid. Efter pausen følger vi akutlægerne på arbejde. Du kan se redningskvinder lige om lidt. Programmet præsenteres af Fullrate Bredbånd, en trådløs forbindelse og en god handel. Julens programmer blev præsenteret af Expressbank. Expressbank. Lev som du vil. Programmet præsenteres af Eurojackpot fra Danske Spil. Måske bliver du 253 millioner gange gladere fredag. Eneste han ville have. Who's the woman who works with the horses? That's the boss's wife, and she don't talk to nobody, and you don't talk to her. Var det han ikke måtte få? The world's run on tricks. Everyone plays. Come with me. Water for Elephants i aften klokken 21 på TV3 Puls. Tirsdag aften er blevet en filmaften her på Puls, og om en time kan du se Reese Witherspoon i det romantiske drama Water for Elephants. Men først er vi med akutlægerne på arbejde i Redningskvinder.